Skat og Sundhed.dk og har været med til digital tinglysning. Så jeg har været med til alle de projekter, der har kostet samfundet millioner af kroner at lave. Og det er nogle gange lidt for stort anlagt, de ting, man laver der. Så det her, det er meget tæt på et behov. Jeg sidder med en kunde, der har et behov. Han har udstillet sine data, og så kan vi få lavet noget. Og så kan vi få det ud i hænderne på folk, der bruger det på mobiltelefonen, og få noget feedback på det. Så vi har nu fået en Android-app med navn Darling, hvor man kan bladrer sig, swiper sig igennem filmhistorien og se filmens plakat. Man kan igen se 80'er stjerner som den her, og så kan man så klikke på plakaten og få den tilhørende synops, sådan så man har en mere visuel vej ind igennem filmhistorien end den her ret tekstbaserede måde, vi normalt kører med på DFI.dk. Vi håber selvfølgelig så, at der kommer det ud af det, at nogen bruger den her data, eventuelt sammen med noget andet data, eller sammen med noget i en større databasesammenhæng, eller på en eller anden måde, som supplerer det, vi ligesom kan løfte selv internt. Og det er jo så det, som vi, jeg synes, jeg ser meget godt her i dag, at det er faktisk muligt i praksis. Jamen, det, som vi har lavet her, det er, vi har taget DAGI, Danmarks Administrative Grænseinddelinger, nogle frit tilgængelige kortdata, som man kan downloade fra Kort- og Tilstyrelsen. Og så har vi taget data fra IT- og Telestyrelsen med oplysninger om, hvor masterne står henne, de forskellige mobiltelefonmaster står henne. Og det har vi simpelthen opgjort. Vi har opgjort antallet af master per postnummer, og så har vi animeret det over tid. Og så kan vi på den måde sammenligne de forskellige teleselskaber med hinanden og se, hvor god dækning de har fordelt på postnummer. Ikke som et dækningskort, men mere som hvor mange master har de ude i landet fordelt på postnummer. Jamen, jeg er stor tilhænger af open data i enhver form. Jeg mener, det er fundamentet for at kunne lave en masse ny innovation, som ikke er blevet defineret. Altså, man kan sige, Hugo har ikke måske, han har måske ikke tænkt tanken med at kombinere hans parkeringsdatasæt med andre datasæt. Der kan jo være alle mulige kombinationer, som dybest set er os som tekniske borgere, som har mulighed for at tage noget data og sige, hov, det vil jeg egentlig gerne prøve at flette sammen med et eller andet. Og der er der en masse ting, som borgeren har brug for hjælp til, og som kommunen jo ikke hjælper med, men som andre kunne lægge oveni. Som en app eller som en tjeneste på nettet, eller hvad det nu var, men som løser et større problem end bare det at fortælle kommunens folkeregister, at nu er jeg flyttet. Ikke? Og så kan man bare tage alt det andet, vi går og laver. Og vi har ikke fantasi til at fortsætte, hvor vores data kan bruges til. Det er ikke, fordi vi ikke er kreative og sådan noget ting, men det er ikke vores arbejde. Og derfor er det enormt vigtigt at få eksponeret nogle af de her data, så vi har mulighed for at lege med dem og finde på og lave opfindelser. Og både skabe arbejdspladser og tjene penge og lave nogle ting, som der er lidt vision i os. Jeg fik jo bare nogen til at lave nogle regneark til mig. Det tog 5 minutter. De ligger bare ikke på nettet. Altså. Og det, hvorfor gør de så ikke det? Altså. En datajæger opstøver spændende data og nedlægger det og stiller det frem til offentligt skue og til offentlig anvendelse. Vi agerer nogle gange på eget instinkt og finder de spændende data, afdækker hvilke data der egentlig findes og hvilken datakvalitet de findes i.
Og så hjælper vi myndigheden med det helt praktiske i at få lagt data på internettet, at få afklaret, hvilke tekniske barriere der måtte være for at bruge data, eventuelt juridiske eller økonomiske barriere. Jeg har samlet den totale liste over farlige virksomheder i Danmark, fået oplysningerne fra alle kommunerne og fra miljøcentrene, og så har jeg lagt det på et kort, så man kan kigge, hvor ligger der en farlig virksomhed, og se det i forhold til, hvor man selv bor eller arbejder eller andet. Og så kan andre, der vil bruge de her data, hente alle data og selv bruge dem. Tak for en fantastisk indsats. Når man sådan kommer gående ned ad gangen og sådan fornemmer, hvordan det sitrer og syder simpelthen af visioner og kreativitet. Den indsats skal I virkelig have stor tak for. Det kræver simpelthen nye øjne at se, hvilken værdi data har. Og de mennesker, der er dukket op i dag for at lave nogle applikationer, de kommer med nogle nye øjne og kan med gammel data, så at sige, få nye applikationer og ny værdi skabt. Og jeg tror, at de tal, der har været på banen, som blandt andet Gartner er kommet med, som jeg tror var mellem 100 millioner og 1 milliard i Danmark, er i min optik relativt konservative, altså forsigtige estimater.